Hver dag letter og lander tusindvis af fly. Fly, hvor der sommetider kan sidde piloter, der er udkørte og syge, men som alligevel er taget på arbejde. Jamen, jeg mødte ind og var godt klar over, at jeg nok ikke var helt fit to fly, som man siger. Ifølge piloterne bliver de presset økonomisk til at sige ja til flyvninger, selvom de ikke burde. Flere piloter er nemlig ansat på kontrakter som den her. Det er så et af de her eksempler på min løse kontrakt. Kontrakter, hvor piloterne hyres ind gennem et vikarbureau. Det kan betyde, at piloterne får ingen eller meget lidt løn, når de er syge, og ikke ved, om de har vagter måneden efter. Man er under pres økonomisk. Man er på en eller anden kontrakt ude i tredje led, hvor man ikke ved, om man har et job dagen efter. Kunne du ikke bare lade være med at skrive under på sådan en kontrakt? Jo, det kunne jeg. Men så har jeg heller ikke fået noget job. TV-avisen har talt med adskillige piloter, der er eller har været ansat på vikarkontrakter. Af hensyn til deres job ønsker de ikke at stå frem. Men de mener alle, at ansættelsesforholdene er en sikkerhedsrisiko. En af dem er piloten her. Han har måttet bede en ung vikaransat om at stige af, fordi han var for presset. Rand under øjnene og var ikke nærværende. Han sagde, at han ikke havde det for godt, men han ville flyve, fordi der var mange penge i det for ham. Jeg valgte så at tage ham med udenfor og fortælle ham, at han kommer altså ikke ud at flyve i dag. Og kontrakterne er et sikkerhedsmæssigt problem. Det mener ekspert i flysikkerhed Simon Bennett, der har skrevet flere rapporter om piloters arbejdsliv. It poses a threat because it's coercion. And if you're coercing somebody to do something they feel they shouldn't, then potentially that's a safety risk. Sidste år var der ingen flyulykker i hele den vestlige verden, og der er ingen undersøgelser, der konkluderer, at vikarkontrakter har en indflydelse på sikkerheden. Alligevel er den slags kontrakter et problem, når det handler om flybranchen, mener Simon Bennett. Many people are on pay-as-you-work contracts. If you don't turn up for work, you don't get paid. Now that's fine if you're a road sweeper. That's fine if you're a carpenter. But if you're involved in a safety critical industry, then coercing somebody to turn up for work when that somebody might be fatigued or stressed is potentially risky. I en undersøgelse 21 søndag har lavet i samarbejde med Pilotforeningen svarer 68% af de piloter, der er eller har været ansat gennem et vikarbureau, at det har en negativ indflydelse på sikkerheden. Når piloterne alligevel møder op, skyldes det, at de ofte selv betaler for deres uddannelse, og det kan betyde gæld på op til 1 million kroner. Det er min eneste indtægtskilde. Det er det her flyvning, og jeg skylder 1 million kroner væk. Så er jeg nødt til at møde op på arbejde, for jeg har simpelthen ikke råd til at lade være. Hos brancheforeningen Dansk Luftfart er de opmærksomme på problemet. Og vi har bedt ministeren om at nedsætte en arbejdsgruppe eller et udvalg, der skal kigge nærmere på de her ansættelsesformer. 30. Og i sidste ende er det da heller ikke selskabernes, men politikernes ansvar at ændre arbejdsforholdene, mener Simon Bennett. Politicians could pass a law prohibiting pay-as-you-fly contracts. Then the problem would simply disappear overnight.